Kære seere, velkommen tilbage til Forsvarshistorien, udsendt af Danmark. Da vi sluttede vores sidste program, var det med en bøn om, at der var snarlig fred i Ukraine. Men desværre er det ikke sket. Vi er alle sammen dybt påvirket af de ting, der sker, de billeder, vi ser, og de historier, vi hører i pressen. Og for at finde mere ud af, hvordan Danmark agerer, har vi faktisk mødt den danske forsvarsattaché i Ukraine, og ham kommer du til at møde senere i udsendelsen. Og hvad andet er, at vi den 4. april var med til at højtideligholde NATO-dagen inde på Kastellet i København, hvor mere end 25 NATO-lande var repræsenteret. Et er en parade i Danmark. Men hvad har NATO bidraget med til krigen i Ukraine? Og hvad har Danmark bidraget med? Ruslands invasion og krigen i Ukraine har sat NATO i alarmberedskab, og aktiviteten i alliancens multinationale styrker på 4.000 mand i Polen og de baltiske lande er forøget betydeligt. Danmark har 200 soldater udsendt til Estland, og efter al sandsynlighed bliver en dansk kampbataljon på 800 mand udsendt til Letland i begyndelsen af maj. Også i Litauen er NATO's Presence Battle Group blevet forstærket og inkluderer blandt andet styrker fra Tjekkiet, Tyskland, Holland, Norge og USA, som træner intensivt i de dybe skove i Litauen. Danmark bidrager med kampfly til afvisningsberedskabet over Baltikum og med en fregat i NATO's stående flådestyrke i Østersøen. Også i internationale stabe og ambassader er der danske officerer til stede. Vi har mødt den danske forsvarsattaché Felix Ebbestad. En forsvarsattaché er jo koblingen til de militære myndigheder i Ukraine. Og det er jo en meget interessant position lige for øjeblikket, i og med, at vi nu er jo ikke fysisk i Ukraine lige for øjeblikket. Vi forlod Ukraine for nogle uger siden, da krigen startede i 24. februar. De sikkerhedsfolk og den sikkerhedsorganisation, der var omkring ambassadøren og første sekretæren, de tog ligesom beslutningen om at sige, nu kører vi, fordi ellers så bliver vi hængende her. Så der kørte vi så ud med de biler, de havde, min bil og ambassadens bil. Og så flyttede vi så her til, hvor der er flere i området, og hvor der er lidt enklere kan man sige, logistik og infrastruktur til at komme til Danmark og til Warszawa, som vi har et udmærket samarbejde med ambassaden i Warszawa. Vi er jo principielt gæster ind i deres land, så vi beskæftiger os ikke som sådan med polske forhold, men alene selvfølgelig med ukrainske forhold, og sørger for at holde kontakten til vores tidligere kollegaer eller vores kollegaer, og så også for ambassadens vedkommende, så er det typisk konsulære opgaver og få støtte de danskere, der gerne vil ud og hjælpe de danskere, der fortsat er i Ukraine. Der er del firmaer, der er etableret i Ukraine, både IT-firmaer, landbrugsfirmaer og andre firmaer. Og de retter naturligt deres blik på ambassaden for at finde ud af, hvad er det vi ved, og hvordan kan vi støtte dem, og hvordan kan vi være med til at facilitere deres hjælp til ukrainerne. Det er godt at vide, at ambassaden stadigvæk fungerer, og de gør alt, hvad de kan for at hjælpe. Og NATO, som du kunne se, er indslaget af i allerhøjeste beredskab. Men hvordan er det med de her alliancer? Hvorfor er det, vi skal være en del af en stor alliance, som hedder NATO? Jamen, gå tilbage til skolegården. Der var altid en, der var den store bandit, og det var aldrig rart at møde ham alene ude i skolegården. Det er derfor, vi er en del af en stor alliance, fordi så står vennerne ved siden af en. Og når man ikke længere står alene, men der er en masse, der står sammen med en, så føler vi os mere trygge. Og det er egentlig det, som er tanken med NATO. Vi skal ikke angribe bølgen, men vi skal bare stå sammen og vise, hey, hvis du kommer efter mig, så har jeg altså vennerne med. I løbet af den seneste måned har vi talt omkring det her med no-fly-zone hen over Ukraine. Det er noget med at forhindre russere i at flyve fly ind over Ukraine. Og hvorfor er det vigtigt at have luftherredømmet? Dem, der har luftherredømmet, de kan bevæge sig hurtigt, de kan kaste bomber.
Og derfor har det været vigtigt for Ukraine, at russerne ikke måtte flyve, men hvem skulle håndhæve de her færdselsregler i luften? NATO har ikke ville eskalere konflikten, og derfor er der ikke blevet lavet no-fly-zone. Men det er vigtigt at have luftherredømmet, og det fik NATO tilbage i 2011, hvor vi kastede bomber over Libyen. Nu skal du møde Matt, også kaldet Thomas i den virkelige verden. Han er måske en af Danmarks mest erfarne kamppiloter. Han vil fortælle om, dengang han fløj hen over Libyen. Jeg tror, at hvis jeg skal hive noget ud for alt det, jeg har været igennem i de forskellige konflikter, så noget af det mest voldsomme, som jeg var påvirket af, det var nok det var Libyen-konflikten. Og der kommer vi til Libyen, og jeg er nede på hold 2, og det vil sige, at krigen har været i gang for måske halvanden måneds tid på det her tidspunkt. Og mange af de missioner, vi har fløjet, det har så været 2, måske 4 skibsmissioner, som er ude og arbejde i området eller være inde og angribe et mål. Men den her mission, jeg skal på her, det er faktisk en ret stor mission, hvor vi er ret mange fly. Jeg tror omkring 40 jægerfly, der skal ind og angribe et mål. Et eller andet, jeg ved ikke, militært mål, 150 mil inde i Libyen. Jeg har ikke været så langt inde i Libyen på det her tidspunkt. Og det er en natmission. Dels går jeg ud fra, at man har gjort sådan nogle overvejelser om natten, der er nok færre på arbejde det her sted, end hvis det var ved højlysdag. Men vi kommer afsted fra Sigonella og flyver ud over Middelhavet og skal ned ad lufttanke, som vi gør hver eneste gang, vi skulle ind og arbejde i Libyen der. Og det er nat der, man kommer ind, og det er sådan en vandprocedure for os at lave det her lufttankning. Og der er egentlig ikke noget, det er stille nat, og der er ikke ret meget måne godt nok, så det er meget mørkt. Vi kommer ind og ligger på det her tankfly. Vi er 4 danske fly. Og jeg tror, inden jeg skal til at lufttanke, der ligger jeg på vingen af det her tankfly, og der er en anden, der får sin brændstof der. Og så lige pludselig kan man se ud over horisonten, der begynder at lyse op. Så jeg kan ikke holde op. Og hvad er nord og hvad er syd? Men det er sydpå, det der kan jeg se. Vi skal være derinde om 45 minutter, og de er gået i gang med at bombe det her. Ikke? Og det er 150 mil væk. Ikke? Altså det er alligevel 20-25 minutters flyvning herfra, hvor jeg er. Ikke? Og vi får vores brændstof og får sat formationen op og har det her pushpunkt, som vi kalder det, som er sådan et koordinationspunkt, hvor alle fly flyver igennem på et eller andet tidspunkt, så vi får den her korrekte spacing mellem hinanden. Ikke? Og vi er den sidste formation af de her, lad os sige, 40 fly. Og man flyver sydpå der, og man kan bare se det her ildhav derude, det bliver bare større og større. Ikke? Og der er bare kulsort hernede, og jeg kommer længere og længere væk fra Middelhavet, ikke? Som er sådan min sidste sikkerhedsting. Skete der noget, så kunne jeg måske lige komme ud over, og så skyde mig ud over Middelhavet, så skulle jeg nok blive hentet op af nogle af vores egne. Ikke? Så du kommer ud et sted, hvor nu, altså, står du dernede, altså, så er det bare noget rigtig, rigtig skidt. Og det, vi har gang i lige nu her, det er ikke noget, som gør ret mange begejstrede dernede, tror jeg. I hvert fald ikke dem, der holdt med ham Gaddafi der. Og man kommer bare tættere og tættere på det her ildhav, og det bliver mere og mere voldsomt, mere og mere omfattende. Og på et tidspunkt, så kan vi begynde at bruge vores target på at gå ind og kigge på det her, og man kan bare se, det er bare ikke et rart sted. Det er brænde og forvredede bygninger og ting og sager, der bare ruller rundt. Jeg tror, det var sådan et panserregiment med masse garage og sådan noget. Ikke? Og vi kommer tættere på, og man skal til at få kastet de her bomber, og så går man ligesom den her proces igen, som man har trænet tusindvis af gange. Ikke? Jamen, der, på den her afstand, der tjekker vi de her ting, og du går slavisk igennem den her lille checkliste for at sikre sig, at det er det rigtige sted, bomben skal falde, og tjekker koordinaterne igen og igen og igen. Og kommer de 2 fly, der ligger foran mig, for kastet bomber. Og jeg kommer ind og skal kaste bomber. Man får tryk på knappen, og de ryger afsted, og du kan bare se. Altså, det er et inferno dernede. Det er helvede på jord. Ikke? Det er virkelig et skidt sted at være. Og lige det her, der er min wingman, han skal til at kaste bomber op. Men han er på en eller anden måde kommet næsten ind og ligge oven på mig. Så man siger, du skal ikke smide bomber nu, fordi jeg ved ikke, om de ryger ned i hatten på mig, fordi jeg har dårligt styr på det. Du har åbenbart heller ikke styr på mig. Så vi må lige tage et sving til, som de aller sidste, og komme ind, så han kan få kastet sine bomber. Og der sidder jeg bare og kigger ud af vinduet, ikke? På det her, virkelig, man tænker, holy shit, man, hvad er det her for noget? Jeg håber ikke, der er nogen far på arbejde dernede i dag, ikke? Eller i nat, eller hvad det er. Men det er der højst sandsynligt været. Ikke? Og han får så smidt bomberne, min wingman der, og så drejer vi ligesom ud igen, ikke? Og jeg kan ligesom se, hvordan hele cockpittet bliver lyst op af det her orange, gullige, rødlysskær, ikke? Fra det her inferno dernede, ikke? Og man kommer ud, og nu falder pulsen så en lille smule, ikke? Altså nu har du ligesom
du har kastet, og bomberne ramte der, hvor de skulle. Heldigvis, det var GPS-bomber, ikke? Så der var ikke noget, jeg sådan set skulle gøre, udover at have den rigtige koordinat, og så kaste bomben på det rigtige tidspunkt. Og man kan ligesom, jo tættere du kommer på det her Middelhav igen, jo mere falder pulsen ligesom, ikke? Og man har en kæmpe lettelse, eller jeg har i hvert fald, når man kommer ud over Middelhavet. Ikke? Man kan ikke lade være på hele den der tur, man, og lige kigge. Åh kæft, det er ikke sjovt det der. Ikke? Men nu er det så overstået for i aften. Ikke? Vi fik ikke det hele på den her mission. Der er nogen, der jeg tror, der er på bomber, som ikke sprang. Heldigvis ikke nogen vores der. Men, så dagen efter igen, der er jeg faktisk med på endnu en tur, hvor vi kun er 8 fly, der ligesom skal ind og have det sidste. Ikke? Og der kan jeg simpelthen mærke, at det er sjovt, at man kommer sådan en proces igennem, synes jeg. For når man ryger afsted, ikke? Der er lige det der, den første bombe, man kaster. Åh, okay, det gik godt. Ja, det var dejligt, ikke? Og så bliver det ligesom en del af hverdagen, ikke? Fordi nu alle dem, jeg render over med, de går jo og kaster bombe. Det er åbenbart det, vi gør her. Og der kan man godt komme op, hvor det også bliver sådan lidt for meget, ikke? Og jeg kunne mærke den dag, hvor jeg er nede igen, og man kaster, og vi rammer det, vi skal, og kommer ud over Middelhavet, og du bare, ikke? Jeg har sådan en lille bananflue, der sidder inde på indersiden af cockpit, ikke? Og normalt så, den skal sgu ikke være der sammen med mig. Og det eneste, jeg kigger bare på den og siger, der er ikke mere, der skal dø i dag, ikke? På trods af, at du sidder langt væk fra det, der sker, og du kun ser dit mål på en lille skærm i cockpittet, så påvirker det dig. Det påvirker dig at være en af dem, der slår ihjel. Og hvordan forholder man sig til det? Vi skal tilbage til krigen i Ukraine. Under normale omstændigheder ligger den danske ambassade inde midt i Kiev i Ukraine. Men grundet situationen har man flyttet den danske ambassade, dets ansatte, til en by i Polen, der hedder Rzeszów. Her har vi mødt den danske forsvarsattaché Felix Ebbestad. Og velkommen til den danske ambassade i Kiev, nu forlagt til Polen. Den her by her, det er der, der er rigtig mange andre internationale partnere, også humanitære partnere, der er Verdens Fødevareprogrammet og har et meget stort lager ude her i nærheden, og meget af den humanitære og militære bistandsindsats, der skal leveres, bliver nu leveret via det her område her. Så der er en sammenpakning af forskellige aktører, der mødes. Og der er faktisk ude ved lufthavnen, der er der et møde 3 gange om ugen, hvor de her nødhjælpsorganisationer, jeg tror, der er 90 repræsenteret, som mødes og snakker og koordinerer indsatsen, og hvem gør hvad, og også introducerer nye partnere til samarbejdet. Så det er for så vidt arbejdsmæssigt udmærket sted at være, men sådan faciliteterne af det her, det er lidt sparsomt kontor, men alle medarbejderne har vi så online kontakt til, og de fleste af medarbejderne er kommet ud af Ukraine, i hvert fald de kvindelige. Så de er placeret i København og i Aarhus og i Berlin og i Bukarest, hvor de arbejder dels på ambassaderne og dels hjemmefra. Vi har desværre også stadigvæk nogen, som er fortsat er i Ukraine, og dem forsøger vi så at få ud af landet i løbet af de næste par dage. Men det er altid en afvejning, fordi her i Ukraine, der er der et meget stort socialt ansvar for sine forældre, og det betyder så, at forældrene skal med, og de skal overveje, om de vil efterlade hele deres liv til en meget usikker fremtid. Men hvad er balancen, om man bliver udsat for bombardementer, eller man har mulighed for at komme over grænsen. Så der bliver der arbejdet løbende på, at man kan få de sidste over grænsen. Selvfølgelig er der udfordringer med de mandlige ansatte, som ikke må forlade landet. Og det er noget, vi... Det er selvfølgelig svært, men de er på en stor del vedkommende placeret i Lviv i de områder, der ikke er tæt på militære eller større infrastrukturmæssige områder. Så det er som det er nu. Så vi er etableret her på det her hotel, som egentlig er rigtig godt, men samtidig er det jo ikke Ukraine, og det er jo sådan, måske lidt vanskeligt at have kontakt med vores partnere i Ukraine. Et indblik i en verden, der er ukendt for de fleste. Kontakt! Kontakt!
Krig er en barsk verden med frygt, kaos og ikke mindst meningsløshed. Nu skal du møde Rikke. Rikke var som ganske ung udsendt til Irak, og på hendes allerførste patrulje blev hun fanget i ildkamp. En ildkamp, som er en af de længst varende ildkampe, danske styrker nogensinde har deltaget i. Vores første mission i Irak, det var en operation, hvor vi skulle ind i Al-Qurna og hente en snigskytte. Og der bliver jeg spurgt, om jeg vil... Jeg kan ikke engang huske, om jeg bliver spurgt. Men jeg tager i hvert fald med MP'erne og britterne og skal være female searcher under den her operation. Og vi tager afsted sent om aftenen, sådan tidligt på natten. Jamen, jeg skulle holde styr på kvinder og børn, når vi kom frem til det her område, hvor vi skulle finde... til den her by, hvor vi skulle finde den her snigskytte. Og jeg vidste ikke så meget om det. Jeg vidste bare, at MP'erne var rigtig gode til at sætte mig ind i, at det var visitation af kvinder og børn, og også sådan lidt en beroligende effekt. Så jeg fik fyldt lommerne med slik og små kakaobrikker, og så drog vi afsted på den her mission. Det skulle jo bare vise sig, at vi anede ikke, hvad det var, vi kørte ind i, fordi da vi lander i Al-Qurna, jeg er jo ikke med min sædvanlige deling, jeg er jo ikke med spejdereskadronen, nu kører jeg med MP'erne i GD'erne, og min spejdereskadron, de kører i en kolonne for sig selv, og de skal ligesom ud og tage den ydre afdækning og afskærmning og sørge for, at der ikke kommer nogen ind i området. Men jeg fortsætter ind i området sammen med MP'erne i GD'en, eller i GD'erne. Og jeg husker, at da vi stiger af GD'erne, der starter der en ildkamp, som bare ikke stopper igen. Altså, der er lysspor. Jeg kan mærke, at projektilerne de flyver rundt om ørerne på mig. Altså, det ligner en... nytårsaften, fordi de der lysspor, de flyver bare, og der er lysglimt ude til højre, og vi løber så ind i det første hus og finder så ud af, og hus er det jo ikke, det er jo nogle lærhytter uden tag, og finder ud af, at vi er havnet det forkerte sted, så vi skal over til et andet hus, og vi kommer ind i det her hus, og jeg bliver med det samme sendt ud i baggården, hvor at kvinder og børn ligger og sover sammen med, altså de sover ikke mere, de er vågnet, sammen med nogle køer. Og der er det min opgave at holde styr på de her kvinder og børn. Og den her ildkamp, den fortsætter bare. Altså projektilerne går simpelthen igennem væggene, og de her børn og kvinder, de sidder bare sådan uberørte. Altså nærmest uberørte. Og jeg kan huske, at jeg begynder at fumle febrilsk. MP'erne arbejder jo sammen med britterne for at rense af det her hus og få styr på ham. De skal have styr på. Og jeg er bange. Jeg er rigtig bange på det her tidspunkt, fordi at det er vores første ildkamp, og det vil også vise sig, at det på daværende tidspunkt faktisk er den længst varende ildkamp, Danmark har været i siden 1830. Så hvor lang tid vi er der, det kan jeg ikke huske, men vi er der i lang tid, og der er ild i luften i rigtig lang tid. Og pludselig så hører jeg en melding, der bliver råbt, at en af vognene ude i den ydre afspærring er ramt af en RPG. Og jeg ved jo, at mine drenge og mine piger, de sidder derude. Og i et kort øjeblik, der kan jeg simpelthen ikke samle mig om min opgave. Jeg har lyst til bare at stikke af. Altså kom væk, og jeg tænker flere gange, vi dør. Altså, jeg tror faktisk ikke, vi kommer levende ud af det her. Og jeg får fat i en af MP'erne, kan jeg huske, og siger, jeg er simpelthen nødt til at vide, er det en af piranjerne, der er ramt, og hvad der er sket? Kan du formidle? Jeg havde ikke nogen radio på mig. Altså, det er noget, der sådan bliver råbt ud i. Og vi ser jo også lysglimtet, og det giver jo et ordentligt brag. Ikke? Ja. Og jeg tror ikke, jeg får nogen klarhed inden under operationen. Det er først, da vi rammer GD'erne igen, at jeg finder ud af, at det er en warrior, der er ramt, altså britterne. Men de er uskatte. Altså, de har svaret igen, og warrioren har bare rystet den her RPG af sig. Ikke? Og den her følelse af lettelse,
Det var ligesom den her ildkamp, vi var i. Min opgave, det blev bare lige pludselig det sekundære. Det her, lige pludselig så trådte min angst for at miste en ven eller en veninde bare i kraft. Ja. Men da jeg så får meldingen, så kan jeg bare huske, at hvor blev jeg lettet, og jeg havde bare lyst til at græde, og jeg havde lyst til at danse. Men vi var jo ikke ude af brandpunktet endnu. Altså, vi skulle ligesom også frigøre os. Rikke siger frigør, og frigør betyder, at man skal flytte sig fra det sted, hvor man sidder. Man skal væk fra fjenden. Nu skal vi høre, hvordan det ender. Vi frigør os under åben ild. Hvor at det både er piranjer og pinferne, der åbner ild, for at vi ligesom kan komme ud af området. Og der er stadig lysspor, og der er stadig projektiler i luften, og der er stadig store lysglimt, altså farerne slet ikke drevet over, selvom at da den her melding kommer om, at alle er uskadte, der stopper min følelse af angst. Vi kommer ud af området, alle kommer ud af området, og jeg kan huske, at vi kører en del timer igennem ørkenen for at komme hjem, og det er midt i solopgangen. Og jeg husker det bare som sådan guldfarve, og jeg kan ikke forstå, at der ikke er nogen, der er kommet noget til. Det er simpelthen så surrealistisk, fordi at der har været så meget ild i den luft, eller i luften, ikke? At vi alle sammen er kommet hjem. Altså, jeg tror ikke helt på det. Så kører vi, jeg kan huske, vi kommer til campen og skal aflade, og jeg er træt, altså jeg er rigtig træt, kan jeg huske. Og vi er nogle af de første, der kommer til lejren, fordi de andre har først frigjort sig senere hen. Da vi kommer til lejren, så sætter jeg mig utålmodigt til at vente, og så kommer kolonnen med piranjerne noget tid efter, og jeg tager mig selv i at tælle drengene og pigerne i lurerne. 1, 2, 3, 4, godt, den er helt 1, 2, 3, altså ind til sidste piranha er inde. Ikke? Jeg rejser mig på, da de så begynder at række af, altså rengøre våben og sådan noget, så går jeg over mod dem. Jeg har siddet over ved MP'erne og ventet på dem, og så går jeg over imod dem, og så... Og det er sådan helt filmagtigt for mig, fordi solen er stadig ved at stå op, og det er orange, og det er sådan guld, og følelsen i kroppen er bare, den er så ubeskrivelig. Og imod mig, der kommer min rigtig gode veninde, som også er en af mine tætteste i dag, og også gudmor til min datter, kommer og går imod mig. Og hun har jo været med i ildkampen ude, og så går jeg imod hende, og det bliver bare, vi falder hinanden om halsen, og vi prøver sådan at skjule, at vi græder og griner, og vi er sådan tomme for ord. Altså, det er bare sådan meget emotionelt, altså sådan meget, meget, meget følsomt. I dag har Rikke det godt. Hun lever med de ting, hun har med sig fra Irak. Hun er mor, hun har et job i det civile. Og det gælder for langt de fleste, der kommer hjem fra en udsendelse. En stor dansk forskningsundersøgelse viser, at 90% sætter mere pris på livet efter deres udsendelse, end de gjorde, inden de rejste afsted. Tusind tak, fordi du så med. Vi er snart tilbage med flere fortællinger fra de udsendte af Danmark, men også nogle dyk ned i forsvarshistorien. Og indtil da, så vil vi opfordre dig til at se med på vores YouTube-kanal, Forsvarshistorien, udsendt af Danmark, hvor du kan se ekstra materiale og få lidt sneak peeks på, hvad det er, der kommer næste gang.